Men værdien, når den har været. Nu mangler der... Hvad er det, vi gør det der? Hvad er det, vi gør det i luften? Jeg er klar! Mega mange store sten. Du har det, hvis du hopper ind i det, så er det bag. Ikke løgn! Fuck him, man.
Jeg tror også, der er 400 mange. Ja, det er perfekt.